Mit navn er Bianca, og jeg er grafiker. En rigtig dygtig grafiker. Og jeg har været grafiker og IT-ansvarlig hos Nybro Reklame i 22 år. Nu er jeg på udkig efter et nyt job, og det kan være som grafiker eller grafisk designer i en intern marketingsafdeling eller på et bureau. Jeg har fuldstændig styr på den grafiske proces fra start til slut. Til hverdag sidder jeg og servicerer alt lige fra kunder til mine egne kollegaer. Jeg er lidt af en problemknuser, hvis der er noget, som ikke lige fungerer eller virker, til print, til tryk, til hvad det end skal bruges til, så sidder jeg og finder en løsning. Jeg er også vant til at samarbejde med eksterne leverandører som trykkerier og programmører og andre specialister. Jeg er vant til at sidde og koordinere en kampagne eller planlægge produktionen på større kataloger. Jeg kan rigtig godt lide at arbejde i teams, men jeg er også meget selvstændigt arbejdende. Jeg sætter en stor ære i, at mit arbejde er i orden, og deadlines bliver mødt til tiden. Jeg laver også websider i Dreamweaver. Jeg er ikke nogen kodenørd, men jeg er rigtig god til at bruge programmerne og få dem til at arbejde for mig. Så jeg kan sagtens arbejde med CSS, HTML og divtags. Jeg arbejder med automatiseret katalogproduktion, og jeg har fuldstændig styr på workflows, stripsystemer og farvestyring. Jeg er specialist og opdateret i alle grafiske programmer. Jeg arbejder på nuværende tidspunkt med hele CS5-pakken Master Collection. Og de sidste 7 år har jeg haft ansvaret for at uddanne mediegrafikere elever hos Nybro. Lidt omkring mine særlige resultater og ansvarsområder. Jeg er ansvarlig for vores billedarkiv, som jeg både har implementeret og som jeg også vedligeholder. Jeg er som regel koordinator på større projekter for særlige kunder eller vigtige kampagner. Jeg er IT-ansvarlig og har stået for opbygning og vedligeholdelse af IT-udstyr hos Nybro de sidste 18 år. Lidt om mig selv. Jeg er gift, jeg har 2 børn, jeg bor i hus i Rødovre, og jeg elsker at læse bøger, både på engelsk og dansk. Og jeg kan godt lide at se film og høre musik og hygge med mine venner og familie. Jeg er et kærligt, struktureret menneske, synes selv har en god form for humor. Lidt af en nørd, der godt kan lide tekniske ting og gadgets. Jeg kan godt lide at lære nye ting, og jeg kan rigtig godt lide at lære dem fra mig også. Jeg er rolig og velovervejet med evnen til at sikre høj faglighed både i samarbejdet og i opgaven. Jeg elsker at være grafiker, så jeg håber virkelig, at det har givet godt indtryk af mig, og jeg håber rigtig meget at høre fra jer.